Og så kan vi sige godmorgen her i Radio Alfa-studiet til Nikolaj Poulsen fra Anders FC, også kendt som uh, Polle. Godmorgen og velkommen til Nikolaj. Godmorgen. godmorgen. Du bliver alvorligt skadet i AGF-kampen. Hvad sker der, hvordan oplever du det, når du ser episoden på tv efterfølgende? Øh, jamen, jeg har set episoden et, et par gange her efterfølgende. Øh, ja, og det er selvfølgelig ikke øh, sjovt at, at sidde og se. Øh, øh, For den er selvfølgelig også voldsom, når man øh, ser den i langsom. Øh, Ja, og det der sker, det er, at, at der kommer en bold hen, og jeg får hættet den så fremad, og så får jeg et, ja, en lille skalle, øh, som jeg føler det, ind i, ind i hovedet. Ikke? Ja, og det resulterer så i, at, at jeg må en tur på, på sygehuset og, øh, med ambulancen, og, og, og de finder så ud af, at der er en jernrøstelse og, og to, to øh, brud på genbindet. Ja. Får de nogle men for dig i efterfølgende, eller hvad? Øh, nej, ikke som sådan. Jeg har stadigvæk lidt besvær med med den ene øh, side af, af læben, som sover lidt, øh, og som godt kan have lidt en, en brændende fornemmelse nogle gange. Øh, og så har jeg stadigvæk et problem med, med, med at, at gabe op, øh, Ja, og det er mest et, et problem, når jeg skal spise, øh, men ellers så, så er vi godt mod og, og har det godt. Ja. Du vidste sådan cirka 24 timer, du skulle med til OL? og den drøm bliver bare taget fra dig, ligesom at knipse med fingrene. Hvordan har det været at bearbejde det bagefter? Jamen det har været svært. det har det, men jeg har heldigvis haft en en kæreste og en familie som som har hjulpet mig igennem det og ligesom fortalt mig at at nogle gange skal man være glad for at tingene ikke er gået værre, end det er. selvfølgelig er det er det træls at en once in a lifetime oplevelse den den bliver ødelagt på et split sekund, øh, men sådan er det også nogle gange i fodbold, og det, det ved jeg også godt, at nogle gange går det ikke lige, som man gerne vil have det. Øh, der kommer nogle modgang, og det er vigtigt, at man bearbejder det på den på rigtige måde, og det har det jeg forsøgt ved, ved at have en familie, der har bakket mig meget op. Hvornår er du klar igen? Jamen, jeg skal faktisk allerede begynde at træne lidt med på, på mandag øh, med holdet igen. Øh, det bliver stille og roligt med lidt, med lidt pasninger. Øhm, så det, det, det glæder jeg mig i hvert fald til Her den sidste øh, halvandet uges tid har han stået på, på fitness øh, Med styrketræning og stået lidt på crossen Og cykler lidt øh, for at få pulsen øh, lidt op øhm, Ja, og det er selvfølgelig aldrig sjovt, men, øh, men det skal jo gøres Og det er jo sådan lidt det der med, at man bliver mere en del af sammenholdet Når man kommer med ned på banen og så videre ikke? Jeg ved, du ved at få lavet en maske også Kan du forklare lidt om den, og hvad er det helt præcis, den skal dække? Jamen, den skal den skal egentlig beskytte øh, det område, hvor hvor jeg, ja, jeg brækkede kændbindet to steder. Øh, fordi at, at det er egentlig først rigtig hældet sammen efter tre måneder. Øh, men man må så begynde at spille efter en, en seks uger. Øh, ja, og så er det egentlig for at den ind for, at det beskytter. Men samtidig tror jeg også, at det, det vil hjælpe mig psykisk, øh, når man lige går ind i den første takling eller et eller andet. Øh, men ja, den var jeg ude og få lavet i onsdags. Øh, hvor jeg fik lagt plastik i hele hovedet, og så blev der ellers lagt øh, gips øh, på mit hoved for at støbe den øh, efter mit ansigt. Øh, så det bliver spændende. Jeg glæder mig til at se, hvad det, hvordan det først og fremmest bliver at spille med den, og hvordan det kommer til at se ud. Øh, så det skal nok blive godt. Men du må da godt tage gipsen af nu, ikke? Jo, det har jeg så... <laughs> <laughs> Nikolaj, du har sat udenfor at opleve Superligaen. Hvordan har det været for dig? Hvad er det for en Superliga, som vi ser i år, der er kommet flere oprykker osv., og vi ved det her nye system og så videre. Hvordan oplever du det hele? Jamen, jeg synes rent faktisk, at det, det, er meget det samme som, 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 sidste sæson. Jeg synes, det er meget jævn sul igen. Jeg synes, at de fleste hold kan slå alle. Vi har selvfølgelig... Ja, jeg synes, at FCK skiller sig lidt ud. Ja, sammen med Brøndby her i starten i hvert fald har de... Ja, stort set slået alt modstand af banen og, og spillet rigtig godt fodbold. men ellers så synes jeg, at, at resten af holdene, de, ja, alle kan slå alle, som jeg sagde før, og det, det synes jeg egentlig er kendetegnende for, for Superligaen, både i år, men også sidste år. Øhm, så, men ja, jeg synes, vi har fået en god start, og det, det har været dejligt også at kunne se udefra, øhm, at vi ligesom har, har vundet nogle kampe med træk her. Øhm, så ja, men en jævn Superliga, synes jeg. Og så er det i aften, det er Silkeborg, de har ikke vundet endnu. Og der var jo sådan en sæson, hvor de rykker ned. Der har de heller ikke vundet. Så kom de til nu, Park, og så slog de Randers FC. Det er vel sådan en kamp i aften, hvor man næsten kun kan skuffe, ikke? fordi alle regner med en sejr. Jo, det er det. Vi skal helst ikke opleve det, vi oplevede sidst, de var, her, de var herude, da de fik deres første sejr efter, efter, jeg ved ikke, hvor mange runder. Men jo, som du selv siger, så, så er det en kamp, hvor, hvor alle forventer, at vi skal vinde. Og de kampe er nogle gange de sværeste at spille. Men skal man ikke også nogle gange tage den favoritværdighed på sig og sige, jo, selvfølgelig skal den vinde, så vi vinder jo, jo, det skal vi, og det, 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 gør vi også. Det har Olafur også sagt, at det er en kamp, vi skal vinde. Og det, det ved alle, også i truppen. Og det, det er jo selvfølgelig også vigtigt, at folk ved det, at, at den, her, den, skal, den skal vi vinde. Men når det så er sagt, så bliver det selvfølgelig en svær, svær kamp. De her kampe er faktisk nogle gange de sværeste, fordi at vi ved, at Silkeborg måske ikke kommer stormende frem, måske står lidt mere lavt, og det, det kan nogle gange være svært at, at skabe chance mod. Men nu får vi at se, det kan godt være, at Silkeborg går, går højt op på banen og presser os, og det tror jeg også vil ligge til os rigtig fint. Men jeg tror, det bliver en tæt kamp. Jeg tror ikke, man skal forvente, at, at, ja, at vi bare vinder overvisende. Ja. Øh, men 1-0 sejr, det de smager også altid godt Ja, det smager af tre point ikke? Ja, lige præcis <laughs> Og hvordan er de nye faldet ind i uh, holdet? Der er kommet mange nye ind jo Og ja. man kan sige, det, når der kommer nye angriber ind De er som regel mentalt Undskyld mig, lidt forstyrret oven i hovedet De er, de er sådan lidt, lidt ego-centreret Hvordan har det været for dem ind? Jamen først frem, så er der jo kommet rigtig mange nye ind, der også forsvundet rigtig mange, øh, og det synes jeg egentlig har været jeg synes egentlig har fungeret rigtig fint, jeg synes dem der er kommet ind har, har kommet ind med noget sult, øh, med noget agerighed øh, og først frem, så, så er de virker rigtig flinke øh, og vi har taget godt mod dem øh, det er klart, der er selvfølgelig kommet lidt forskellige typer ind øh, men det er også fint for en truppe, at der er noget at være øh, at vælge mellem, når Olefus skal sætte holdet øh, og det med, de, med egoerne, som du siger, med angriberen, det, det, skal de have. Øh, men jeg synes egentlig ikke, det er noget, som, som vi har mærket til nu. Øh, vi har fået Marvin på og, og, George ind, øh, ja, som, som virker som nogle rigtig øh, flinke typer. Øh, og vi vinder, og det, det, er jo frem for alt vigtigst, at, at folk vil vinde, når de går på banen. Nikolaj, jeg håber snart at se dig på banen igen, og tak fordi du kom. Ja, det var slet. Jeg håber også, at øh, jeg snart kommer på banen igen.